Ja, det er altså om få minutter og ikke om få sekunder. Jeg tror faktisk ikke, der findes større Star Wars-fans end dem, vi har samlet i Tivoli her i aften. Så skulle det måske lige være i Legoland, hvor der er Star Wars-træf i weekenden. Lige nu kører alle Star Wars-filmene på TV2 Zulu. Velkommen til et univers af Star Wars-fans. De to største står nok her, Per og Michael. Velkommen til jer. Tak. Altså, hvis I sådan lige et slag på tasken skal sige, hvor meget tid eller hvor meget fylder Star Wars-universet i jeres liv? Det fylder rigtig meget. Sådan ungefær dagligt. Ja. Hver dag er der? Ikke sådan, når vi sidder og nørder alt muligt, men der er et eller andet form for Star Wars hver dag. Okay. Kan I sådan, har I noget tal på, hvor mange penge I har brugt på Star Wars-ting og sager? Jamen, en god bil til lidt over 500.000 kunne man godt have købt for de penge, man har brugt på de ting her. Og hvad er det så? Altså, er du med på den også? Jeg er nok ikke så højt op, fordi jeg har jo også familie og sådan noget, men det er svært at løbe forbi. Din familie står så her. Altså, ja, det gør de jo. Udklædt. Det er svært at løbe forbi en legetøjsforretning uden lige at skinne og kigge, ikke? Ja. Hvad er sådan de vildeste ting? Nu har I jo taget en hel masse med. Hvad har I sådan samlet jer igennem årene? Det, jeg går mest op i, det er at samle autografer for de skuespillere, der har været med i filmene. Og ikke bare dem, der er med. Det er jo også, hvis der er flere, der har spillet den samme rolle. Jeg har 48 forskellige stormtrooper af de folk, der har været inde i. Og i næste måned, når vi rejser til England, til London Film Comic Con, der får jeg 4 mere. Og det er jo fantastisk, når man kan få flere af dem. Så er I autografer, ikke? Jo, sådan noget som det her. Det er stuntmanden og ham, der var inde i Darth Vaders dragt i filmene. Og det var sådan rimelig stort at få et billede af dem sammen. Så det var meget sjovt. Og du har fortalt mig, at du har omkring, er det 4.000 autografer? Ja, kun på Star Wars. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Hvorfor er I? Altså, jeg kan godt se, der er mange spændende figurer, men hvad er det, I er så vilde med ved Star Wars? Star Wars, det er jo en god historie. Det er det gode mod det onde, og der er prinsesser, og det er både for drenge og piger. Der er ikke så meget der. Du er så mere til det onde. Det kan jeg godt afsløre, ikke? Jo, det er Darth Vader, der er din helt store. Jo, og da jeg så ham første gang komme ind på lærredet, og der tænkte jeg bare, jamen, han må helt klart være helten, for så cool er der ikke nogen, der har lov at være. Jeg ville så prikke i siden og sagt, at ham der er den onde. Men det glemte jeg så lidt. Det er jeg så lidt ligeglad med, ja. Okay. Og så, ja. Per, du har så dine 2 børn her. Ja. 3? Ja, alle 3 er mine. Fantastisk. Altså, er de simpelthen tvunget til at være vilde med det, eller smitter det bare? I dag er de. I dag er det. Okay, lad mig lige prøve en gang at høre. Hvor vild er du med Star Wars? Prøv lige at vente rundt her til kameraet. Rigtig godt. Jeg kan virkelig godt lide det. Er det fordi far vil med det, eller er det bare noget, du selv synes? Jeg synes, det er mest selv. Okay, og du har så, man kan sige, at din næse, den er helt flad her, den der. Hvem er det, du forestiller? Jeg forestiller mig ikke så meget. Hvem er det? Hvad er det for en figur, du er? Jeg er hvad hedder det? Det kan være, far skal svare på det. Jango Fett. Ja, der var den jo. Jango Fett er det. Okay. Og det er ikke pinligt, at far vil med Star Wars, når man selv er det, eller hvordan er det? Nej, det er ikke på nogen måde pinligt. Det er sjov og underholdning. Og det er fedt at nogle nye mennesker at tage billeder med folk og have det sjovt med de små og alt sådan noget. Okay. Hvad siger dine klassekammerater til, at hele familien er fuldstændig bitter af Star Wars? De siger sådan ikke rigtig noget. Nå, er de selv vilde med det? Nej. Nå, så nu var der et monster, der var ved at angribe, så er det godt, I er stærkt bevæbnet, hvis der skulle ske noget som helst. Nå, men jeg vil sige, det ser fantastisk ud. Jeg har selv en søn derhjemme, der er fuldstændig bitter Star Wars, så jeg vil ikke pege fingre af nogen. Det bliver han nok også ved med at være. Tusind tak, fordi I kom. Velkommen. Jeg kan bare sige, at i morgen der får vi besøg af skuespilleren Ture Lindhardt og forsangeren fra Kashmir, nemlig Kasper Ejstrup. I kan se, hvad det er, de to har til fælles i morgen. Indtil da, så vil jeg bare sige, og er det ikke noget med, at man gør det med et sværd her? Nej. May, hvad er det, man siger? The Force be with you. God aften, Danmark.